Så skal vi komme dertil, hvor vi skal have taget formbilleder til chefen. Og det foregår udenfor. Normalvis så plejer jeg jo at tage penge for det i weekend, men i får det sgu. Dagen i dag har stået på noget pakning og forberedelser til show, så vi er klar til at rulle afsted i morgen tidlig. Og ellers bare fået slappet godt af og givet kroppen noget ro, og sådan er max klar. Og så har jeg været ude og køre en lille pumptræning, sådan lige for at få lidt blod kørt rundt i musklerne. Og ellers så har jeg fået en masse mad i dag. Jeg har fået næsten 1000 carbs. Så ja, omkring, hvad var det, 5700 kalorier. Så jeg går ikke sulten i seng i dag. Og ellers så er planen her til aften, at jeg lige skal sende update til chefen, Jakob Dalmose, for at høre, om der skal være nogle ændringer, inden vi kører afsted i morgen. Og ellers så skal jeg bare lave madpakke og ja, jeg har spist det sidste måltid, inden jeg skal i seng, så tror vi er ved at være der. Så planen er, at vi ruller afsted mod Sønderborg i morgen, cirka 6:30. Der er indvejning klokken 10, mener jeg det var. Og ellers så tænker jeg bare, at vi ses dernede. Så er vi landet i Sønderborg, og jeg har lige været til registrering, og det gik jo meget godt. Jeg skal kun lige måles, jeg skal bare være over 1,85, mener jeg det var. Jeg er 1,93, så der er ikke de store problemer der. Jeg skal ikke vejes eller noget. Men det ser jeg bagved, det er der, hvor det kommer til at ske i morgen. Og så ellers så afventer vi bare på, at coach han dukker op på et tidspunkt, så kan vi finde ud af, om jeg skal have noget mere eller mindre at spise. Så skal jeg i tan klokken 4, så tager vi den bare derfra. Så har vi tjekket ind på Scandic i Sønderborg, og som I kan se, så har jeg fået lidt kulør. Hvad har vi ellers lavet? Så har vi lavet formtjek for at se, om jeg skal have mere at spise, eller jeg skal have mindre, eller hvad vi skal. Men jeg får lidt flere carbs og sove på, og menuen står på kartofler, ris og rejer til aftensmad, og så har de fået lidt ekstra riskiks med noget marmelade på.
Og så går jeg i seng på noget cream of rice, noget rispulver, blandet med noget proteinpulver. Ja, så må vi se, hvordan form den spiller i morgen. Den ser sådan her ud her til aften, så det må vise sig, hvordan det udspiller sig i morgen. Nå, sæt. Du stiller den der. Lige præcis. Alright. Line up. Nemlig. Det bliver virkelig kun bedre. Du kan også se din skulder her nu, ikke også, ikke? Bestemt. Der med at fylde i arme og skulder. Lige præcis. Kort drejning. Sådan der, ja. Fuck, den er tør, den triceps der. Lige præcis. Så ud og lidt på lat med højre arm, ikke også, ikke? Yes. Kort drejning. Træk til. Ja. Op med brystet. Præcis. Bare drejning, sådan som vi lige har øvet her. Nemlig. Meget bedre. Nice. Bare drejning. Abdominal pose. Fuck, du er tør nu, men. Det er 4-20% hakker også til dig. Var der en front double? Også prøv at sætte dine arme, din biceps, ikke også? Ikke på skillingen også, hvis det virkelig trykker mod huden nu. Fedt. Back double. Man ser, hvordan den begynder at trykke mod huden nu. Din skulder deroppe. Armene popper, ikke også, ikke? Ja. Maven helt tight. Fedt at se, når der kommer lidt blod rundt. Ja, men lige præcis. Også fylden på skuldrene og dine arme lige så. Det er sådan en typisk fladhedstræner for dig. Og jeg overvejer. Ja. Så det er så fedt ud, du lige viser ryggen også. Der kommer du dybde på. Ja, og du må da godt dreje dig en lille smule mere. Kommer lidt mere ud. Og ryggen der, den spiller. Men man kan sige, de huller der er i skulderbørn, så ved jeg, når hunden er trukket til. Lidt her foran. Ja, lige præcis. Jeg er også god til det der. Jeg skal bare lige få laden lidt længere op og ligge, ikke? Og potentielt en lille smule mere rotation. Så det skulle der blive lidt mere parallelt, og lige lægge armen lidt op. Ja. Jeg er sat med tør den triceps der, mand. En croissant. Tredjepladsen og bronzemedaljen går til nummer 95, Mikkel Steffensen. Andenpladsen gives til nummer 70, Mikkel Steffensen.
Kører vi. Nå. Som I kan høre, så klinger og klanger det. Så det gik jo ikke helt skidt. Det blev til en anden plads i junior og en tredje plads i mænds fysiktårn. Og så med det, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil runde den lille video her af og sige tak, hvis I så med og gad at bruge jeres tid på det. Så det sætter jeg pris på. Vi ses.